Hej ildtegn! Så blev det maj måned, og jeg håber, du er spændt på at se, hvad der er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg sige, at det her det er en generel læsning, og hvis du vil have budskaber helt privat til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Du kan booke din tid på min hjemmeside, som du ser herover. Og jeg vil lige slå en streg i vandet, eller hvad man siger, for at jeg altså er klar med de første tre moduler af mit tarotkursus. Så ønsker du at blive klogere på, hvordan er det lige de der tarotkort, de er opbygget, så kan du altså følge en video, et videokursus, ligesom den her video, og tag det i dit tempo, når du er klar til det. Du kan læse meget mere i teksten under videoen, eller på min hjemmeside. Og så vil jeg også lige slå et slag for, at jeg jo har åbnet min engelske YouTube-kanal, så har du lyst til at støtte mig, så følg mig gerne derover. Det er på Vicky Tarot. Du kan finde mig her på kanalen, og ellers er der altså link til kanalen i teksten under videoen. Og sidst med, ikke mindst, hvis du ønsker at få dit specifikke stjernetegn her for maj måned, så kræver det altså, at du er med i VIP-gruppen. Det kan jeg helt klart anbefale dig. Det er mange flere kort, det er meget mere uddybet, hvad der sker for dit specifikke stjernetegn. Og når du først er medlem af VIP-gruppen, så får du adgang til alt materiale den kommende måned. Så du kan sagtens tilmelde dig og afmelde dig samme dag, men du har adgang til materialet hele måneden. Du kan læse meget mere i teksten under videoen her. Og sidst, men ikke mindst, ønsker du at få mig hjem i din personlige stue til polterappen eller noget helt andet, så kan jeg altså også bookes til det, og du kontakter mig på min hjemmeside. Men vi skal i gang. Det er en tid, hvor jeg tror egentlig, jeg starter lidt bagfra. Og det gør jeg, fordi at jeg har trukket nogle temakort på, hvad bør ildtegn arbejde med her i maj måned. Og noget af det, du skal være opmærksom på eller arbejde på, det er, at du ikke kommer til at gå i hulebord, enebords mode. Når eneborden dukker op, så trækker vi os for alt og alle. Og vi kan godt være lidt generte og tør ikke rigtig at komme ud i verden. Der kan godt ligge en følelse af, for fanden, hvorfor tog jeg ikke den her chance, og hvorfor var det, jeg ikke nåede at søge det her job, eller hoppe på det her kursus, eller tage på den her rejse, eller hvad det nu end er. Der ligger altså en form for ævelse, hvis ikke du kaster dig ud i den mulighed, der byder sig for dig i dit liv her i maj måned. Generelt, når vi kigger på alle stjernetegn, så har det været meget energien, den der yin-yang energi, hvor man går fra mørket over i lyset. Der er altså et kæmpe skifte i energien her for maj måned. Og derfor er det ikke underligt, at du også får den her besked om, det er på tide at tage handling. Det er altså nu, du bør smøre ærmerne op og gøre noget. Hvis du blot lader slå til, træder vande, om du vil, er i overvejelserne, så er der altså stor sandsynlighed for at du vil æve dig gul, grøn og blå over, at der var en anden, der smuttede med din flamme eller dit drømmejob, eller der tog den sidste billet til den der koncert, som du så gerne vil med til, eller hvad det nu end er. Så husk at følge dit hjerte og vid, at hvis ikke du tager handling her i maj måned, så kan det altså svige lidt i sjælen senere.
Fordi når, når jeg kigger på din, din kort, så får du Stavnes S, det store passion- og lidenskabskort. Du er virkelig målrettet og fokuseret, og du har længere arbejdet på at bevæge dig fremad. Jeg vil sige til dig, at går du med tankerne omkring, skal jeg tage en tur sydpå, eller skal jeg holde ferie her i maj, eller skal jeg vente til vi kommer hen i højsæsonen, så har jeg altså lyst til at sige til dig, at energien er rigtig god for dig at tage ud i den store verden her i maj måned. Derudover så får du altså også stjernen, og stjernen er et ønske, der går i opfyldelse. Når havfruer dukker op, havfruer bevæger sig i vandet, vand er følelser, så det er altså det her med, at du virkelig kan række op mod lyset, du kan virkelig få den der følelse af, yeah, det her, det er fandme fedt, det her, det skal jeg bare have noget mere af i mit liv. Så der er virkelig opløftende energi. Og kigger vi på dit temakort, jamen så får du selvfølgelig også rejsekortet. Rejseguide, rejser, ændringer af opholdssted. Så måske der også er på tide, at du tager på et weekendophold, eller måske oven i købet tager hånd om de der flytte planer, som du længe har gået og overvejet, skal jeg flytte derhen, og er det her nu også en god investering i forhold til, hvis jeg køber den der bolig, eller hvad det nu end er. Det er et godt tidspunkt at tage handling lige nu. Kort 22, 2 plus 2 giver 4, 4, når vi sådan taler nomologi, det er stabilitet, balance, grounding, eller ikke nomologi, når vi taler tarot. Og det er altså her, vi bygger fundamentet op. Så der er altså også i udsigte, apropos stjernen, tryghed, stabilitet, sikkerhed, hvis du er villig til at handle og gøre noget. Men der er kun én, der kan tage affære, der er kun én, der kan tage styringen, og det er dig. Du er lederen i dit liv, og du vælger, om du vil tage handling og gøre noget aktivt. Du er nødt til at træde ind i den maskuline energi for at få flow i energien. Til gengæld lover kortene dig, at hvis du satser, så ud over at du får kortet The Lovers, som er følelsen af at være i balance på det sjælelige plan. Det her med at være i et godt sted i din maskuline og feminine energi. Så vil der også ske en healingsproces, og så har vi altså, vi har livet, healing, sunlight, nature, sincerity og spirit, der dukker op. Altså det er simpelthen hele systemet, der nærmest bliver renset. Du får sådan en nulstilling, og du kan virkelig mærke, hvordan at energien blomstrer i dit system. Så det er lidt at snyde dig selv, hvis det er, at du blot lader slå til og ikke tager handling på det, du virkelig er drevet af her i maj måned. Jeg har naturligvis også trukket et råd til dig fra din soulmate, og der er mange, der spørger, jamen, hvem er min soulmate? Det ved du. Du ved, hvem den her person er, og hvis ikke der dukker nogen personer op i dine tanker eller på din indre skærm, så er det her budskab ikke til dig. Husk, det er en generel læsning, og du skal blot tage det, der resonerer på dig, og lade resten hvile. Men din soulmate siger til dig her i maj måned, når jeg tænker på fremtiden, er du en del af den. Når jeg tænker på fremtiden, er du en del af den. Så der er virkelig en, som har dig i tankerne, og som har lidt svært ved at slippe dig. Lur mig, om du ikke kommer til at høre fra vedkommende i løbet af maj måned. Et godt råd til dig, jeg har trukket et godt råd til dig fra Hjertets Budskaber, som er Lars og Ingeborg fra Den 6. Sans, der har udgivet de her kort. Jeg har desværre ikke kortene på min hjemmeside endnu, men jeg har linket til deres hjemmeside i teksten under videoen, hvis du skulle være interesseret i at købe deres kort.
Så budskabet til dig, det gode råd til dig her for maj måned, det er, gå efter energien. Ingen tilstand var evigt, og din visdom bor i dig. Så tag dig selv lidt mere i hånden. Ture og tro på, selvfølgelig kan du det her, altså. Og det der med at være modig, det der med at tage små skridt fremad, det er det, der bærer dig op mod lyset i sidste ende. Så tør at gøre, tag handling her i maj måned. Det kan virkelig nulstille hele dit system på den gode måde. Og jeg har naturligvis også trukket et godt råd til dig fra Louise Hay. Og du får budskabet, jeg er elsket og støttet af livet. Læg mærke til alle de måder, du bliver støttet på. Færdiggør den her sætning 10 gange. Livet støtter mig til at... Livet støtter mig til at turde tro på mig selv, når jeg skal være modig og gå efter det, jeg drømmer om. Så giv dig selv en pep talk. Klap dig selv på skulderen. Vid, der er så meget godt at opnå, hvis du finder din modige side lidt frem og siger, det kan jeg nok godt. Øvelse gør mester, og Rom blev ikke bygget på en dag, men det vil være træls at forspille en seriøs god chance, som helt sikkert byder sig i løbet af maj måned. Så Gud, skab dine egne mirakler. Og så siger jeg tusind tak, fordi du så med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer mit opslag. Det gør mig så glad. Smid mig endelig en kommentar i kommentarfeltet herunder, og fortæl mig, om videoen resonerede på dig. Og så ses vi i næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej!